er det blevet tid til endnu en Q&A. Som lovet, jo flere spørgsmål jeg får, jo flere Q&A's videoer kommer jeg til at lave her på YouTube. Jeg havde altså en runde spørgsmål i luften, og dem har jeg tænkt mig at gå i gang med her nu. Vi er jo netop gået i luften med billetsalget til DFC 2.0 i KB-hallen den 11. januar. Og det afføder altså en hel del spørgsmål derude. Og jeg har prøvet at plukke nogle af dem, som jeg får flest af. Er du færdig med at kæmpe i UFC? Generelt færdig med at kæmpe. Og mine damer og herrer, jeg indstillede min elitesportskarriere den 31. januar i år. Og indstillede altså dermed en lang elitesportskarriere, som strækker sig over mere end 25 år som professionel atlet. Hvis jeg tager min amatørtid med, så er det jo en karriere, der er endnu længere. Hvor mange pro-kampe er der cirka? Og hvor mange amatørkampe? DFC 2.0 kommer til at bestå af 5 pro-kampe og 10 amatørkampe. Så vi byder simpelthen op til dans med 15 kampe. Vi er i en opbygningsfase. Vi er der, hvor vi gerne vil have DFC til at vokse. Vi vil gerne udvikle, og sideløbende vil vi også gerne være med til at kunne løfte nogle af de her mange dygtige talenter, der er i Norden, der er her i Nordeuropa. Kæmper, som har, hvad der skal til for at gå pro, men måske ikke lige har det antal kampe, de gerne så, at de ville have, inden de gik pro. Så lige nu kører vi med 5 pro, og så kører vi med 10 amatørkampe, hvor vi er ude at finde, forsøger at finde de bedste af de bedste. Og som jeg vil ud at sige, så er DFC open source. Alt du behøver at gøre som fighter derude, det er altså at hoppe ind på dominancefc.com og så ryge ned i det felt, der hedder Fighter Sign Up. Så snart du har skrevet op, så er du i feltet, og så har jeg 6 matchmaker, der sidder og ser dine kampe igennem og ser, om vi kan finde kampe til netop dig. Så det er open source, og der er altså plads til 10 amatørkampe på DFC 2.0's fightcard. Der, hvor vi gerne vil hen, er omvendt. Altså, at vi byder op på med 10 professionelle MMA-kampe og 5 amatørkampe. Skal Henry Cejudo og Kelvin Gastelum kommentere igen til DFC 2.0, eller er der andre planer? Det, jeg kan røbe nu, det er, at Kelvin Gastelum så sent som i går aftes skrev til mig, at I'll be there. Kelvin Gastelum har altså meldt sin ankomst og er jo enormt begejstret over det, han oplevede ved DFC 1.0. Jeg har jo tænkt mig at udvikle det her lille studie til også at kunne lave interviews. Og et af de første interviews, podcast, kald det hvad du vil, jeg gerne vil lave, det er en samtale med Kelvin Gastelum direkte fra mit studie over til Arizona, hvor han holder til, for at høre lidt om hans oplevelse ved netop DFC 1.0. Derudover så har Henry Cejudo meldt positivt tilbage. Han er jo i et flow, hvor der kan komme kampe, så han har ikke kunne committe sig 100% til at være her den 11. januar. Men jeg har dog lagt en føler ud hos manden, myten, legenden, Chael Sonnen. Ham skrev jeg med i går og har inviteret ham til Danmark den 11. januar. Han har dog nogle udfordringer i forhold til hans ESPN schedule. Så det er en branche, hvor beslutninger bliver truffet i sidste øjeblik. Det gjorde det også ved DFC 1.0. Jeg vidste faktisk ikke, om og hvornår Henry Cejudo ville lande i Danmark før sidste øjeblik. Hvilket jo som promotor er en anelse stressende. Men som udgangspunkt, så er det i hvert fald meningen, at vi kører videre med Patrick Wozniacki, som jeg synes personligt gjorde det fænomenalt som kommentator. Camille Ottesen gjorde det fænomenalt som vært. Jeg elsker simpelthen den her tilgang, hvor der bliver stillet spørgsmål på en nysgerrig og udforskende måde. Sådan så alle de mange mennesker, der sidder og ser med derude, som nødvendigvis aldrig har set MMA, rent faktisk også får stillet nogle af de spørgsmål, som de sidder med selv. MMA er jo en spændende sport, der har en enormt fast fanskare. En fanskar, som er meget hurtig til at ryge ud og kalde alle dem, der lige er kommet til, for casuals. Det har jeg i hvert fald noteret mig, specielt en mands fætter, har jeg bemærket, er utrolig ivrig efter at kalde alle dem, der ikke ved det, han ved,
for casuals. Og ro på, ven. Vi ved godt, at du mener, du ved det hele. Det skal du have lov til. Vi går lige videre hurtigt, inden jeg kommer ned af det spor. Where can I get a dominance t-shirt? Lige her nu, der er vi altså ikke så langt, at vi har udviklet vores merchandise-koncept. Jeg er i dialog med flere forskellige, både firmaer, men også producenter, i forhold til at få udviklet en hel merchandise-line. Min drøm for DFC er, at vi nøjagtigt, ligesom UFC, har en fast udstyrspartner, tøjpartner, som kan levere det, Reebok i første omgang leverer til UFC, senere Venom leverer til UFC. Det vil jeg også rigtig gerne have til DFC, og jeg kan godt røbe, at vi allerede har været i dialog, og at vi afventer, som det er, når jeg siger tingene, så er jeg hudløs ærlig, der er fuld transparens. Og vi skal lige huske, at der er selvfølgelig andre derude, der har andre planer. Så på trods af, at jeg har et ønske, et håb og en drøm om, at noget det sker, så er det jo ikke, fordi det manifesterer sig af sig selv. Det gør det ikke hos mig, det gør det ikke hos jer. Det kommer til at kræve hårdt arbejde, det kommer til at kræve, at jeg smører mig op og tager fat fra en ende af. Bliver det ikke det ene, så bliver det det andet. Vi skal i hvert fald hen til, at der kommer til at være en super fed merchandise-linje. Både inden for udstyr, inden for t-shirts, hoodies, sko, handsker. Jeg vil have det hele. Hvilke fightere fra det første event kommer vi til at se igen til DFC 2.0? Jeg har samlet et matchmaker-team på 6 mennesker, der sidder rundt omkring i Danmark, rundt omkring i Europa. Og vi dykker selvfølgelig ned i, hvad vi synes har været underholdende. Det, jeg godt kunne tænke mig at udvikle inden for DFC's sfære, det er faktisk et koncept, der hedder DFC Fantasy Matchmaking. Jeg kunne simpelthen godt tænke mig, at alle jer, der sidder derude, er med til at rate, er med til at finde kæmpere, er med til at have med indflydelse, med bestemmelse på, hvordan vi matcher i DFC. Lad mig gerne høre nede i kommentarfeltet, hvem I synes præsterede above and beyond. Lad mig gerne vide, hvis der sidder nogen rundt omkring i Europa, I synes, der er mega spændende og mega interessante. Jeg vil gerne committe mig til at gøre mit bedste for at skabe det fedeste fightcard overhovedet ved DFC 2.0. Inden for de rammer, der hedder økonomi, for det er en real thing inden for MMA. Lad os bare lige tage en lille ting, som Conor McGregor, der lige har været ude med en kamp, der kostede angiveligt $200 millioner. Det vil sige to kampe, der i princippet koster mig som promotor over 1 milliard. Så jeg committer mig inden for de rammer, der hedder, hvad der kan lade sig gøre økonomisk. Jeg vil gerne have DFC til at vokse. Jeg vil gerne have DFC til at vækse. Og det kræver, at det her det er bæredygtigt. Lige nu, mine damer og herrer, der er vi gået i luften med billetsalget til DFC 2.0. Og billetsalget er gået strygende. Men jeg vil også gerne sige, at DFC handler jo om at bringe MMA til folket. Det vil sige, at vores billigste billetter er faktisk over 30% billigere end de tidligere billigste billetter inden for MMA i Danmark. Vi har altså i DFC Danmarks billigste billetter. Med et smil kan jeg så sige, at vi har også Danmarks dyreste, mest eksklusive MMA-billetter. Men ambitionen, agendaen er at kunne bringe MMA ud til folket. Tak for jeres Q&A's. Stil mig gerne mange flere spørgsmål. Jo flere spørgsmål jeg får, jo flere Q&A's laver jeg. Hop ned i kommentarfeltet. Lad mig vide, hvem I gerne vil se på kortet til DFC 2.0. Og fuld ild til jer alle sammen derude.